Vi skal nu prøve at se på, hvordan er I forlagt filer eller billeder fra jeres USB-stik. Og så ned på computerens lager. Allerførst så skal jeg have kigget i stifinder på min computer her, for at finde ud af, hvad ligger der af billeder i forvejen på min computer, og hvordan er mapperne sat. Så prøv at lægge mærke til pegefingeren her. Når jeg bevæger min museknap, så kan I se den gule cirkel omkring min museknap, og jeg kører den her ned på bundlinjen, og ser, at jeg har en mappe hernede, der hedder stifinder. Jeg klikker på den en gang, og så har jeg alt, hvad der ligger på min computer af forskellige ting og sager i øjeblikket. Det, jeg gerne vil have fat i, det er det, der hedder billeder på denne PC. Den ligger her, og hvis jeg klikker på den to gange, så kommer min billedmappe frem. Så kan I se, nu er den grå hernede. Og det betyder, nu har jeg lukket min billedmappe op. Der ligger en mappe her, som hedder iClouds Foto, IT for ældre, noget Lightroom, noget Logitech Webcam og en ny mappe, og så noget, der hedder Paris og påsken 2016. Det her, det er mapper, som indeholder billeder. Alle de andre ting, der ligger her ned langs med, det er løse billeder. Og det er sådan set ligegyldigt med dem. Dem skal jeg bare på et eller andet tidspunkt have puttet op i en af de mapper her, eller i en ny mappe, hvis jeg vil det. Men allerførst, så skal jeg have puttet det USB-stik i, hvor jeg har gemt nogle billeder, som jeg gerne vil have lagt over på computeren. Det kan kun passe et sted. Nu har min PC fortalt mig ved hjælp af en lyd, der er kommet noget i computeren, og i det tilfælde her, der er det et USB-stik. Det får et bogstav, som hedder I. Det kan I se heroppe. Det hedder I, og der ligger en mappe, der hedder IT for ældre, og så ligger der nogle billeder, der er løse. Jeg vil gerne have flyttet nogle af de billeder her over i min mappe, uden at putte dem i en ny mappe under billeder. Så det lille billede her, der hedder vandløb, det vil jeg gerne lige have flyttet. Jeg peger på det, holder min museknap nede, og så flytter jeg det hen over skærmen. Prøv at lægge mærke til, det følger med, så længe jeg holder min museknap nede. Nu prøver jeg at slippe min museknap, så sker der ikke mere her. Det samme kan ske med det her, hvis jeg holder min museknap nede, kører lidt rundt med det, så sker der ikke mere, hvis jeg bare giver slip. Men nu tager jeg vandløbet, og det vil jeg gerne have flyttet over i min mappe eller i min PC'er under billeder. Lige så snart jeg når herover med billedet og peger på det, der hedder billeder, og giver slip, hopla, så har den kopieret det billede, der hedder vandløb, over på et splitsekund. Jeg klikker på billeder nu her under denne PC, og kan jeg finde vandløb her? Ja, det kan jeg. Det ligger lige der. Godt. Nu skal jeg så tilbage i den der mappe, der hedder I. Så ruller jeg ned her og finder mappen, der hedder I. Den ligger hernede. Klikker på den. Og det der, hvor der står Verne, det vil jeg også gerne have flyttet over i den mappe på min computer, der hedder Billeder. Jeg holder fast i billedet, kan flytte rundt på det ligesom før, og lægger det op her, hvor der står Billeder. Sådan. Nu har jeg lagt to billeder over på min computer. Der er et, der hedder vandløb, og et, der hedder Verne. Nu ligger det både på USB-stikket og i computeren. Så enkelt er det.